I denne udgave af Noget i Glasset tager jeg med på en rejse til den iberiske halvø, nærmere betegnet Spanien. Der gemmer sig rigtig mange gode oplevelser, så det er ikke kun undertegnet, der bliver bjergtaget over vinen fra Spanien. Det gør rigtig mange danskere også. Så se med i denne udgave af Noget i Glasset. I kan altid gense eller se udsendelserne på dk4.tv.